faktisk en helt speciel grund til, at jeg har inviteret dig herhen til den her middag i dag. Er det rigtigt? Ja. Stop for helvede, cut! Job's a joke, you broke. Your love life's DOA. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But du har den skide ring under bordet, du frier til Mercedes og spasser og råber lade være at ramme ind i hovedet med Fugenstein. Får vi 100 løn? Vi tager en pause. Du snakker med Troels fra Lundgren Productions. Jeg ringede ind i sidste uge, og vi snakkede om noget finansiering til mit nye projekt. Ja. Ikke interesseret. Hvad skal det betyde? Du kan sgu da ikke bare droppe ud nu. Jeg har helt filmen lignet op. Jeg blev lovet 10.000 kroner. Undskyld, har vi ikke nogen sponsor, eller? Nu er jeg altså lidt forvirret. I'm the director of this movie now. Fuck off. Det er mit hus. Til at du kommer til den her middag i dag. Rigtigt? Ja. Jeg har en lille gave med til dig. Rigtigt? Ja. Godt for helvede. Hilde! Hej, pizza 73. Vi tager også imod drikkepenge, hvis der er. Nej. Ja, okay. Jehovas vidner. Har du 2 minutter til lige at snakke om vores frelse? Ja? Hej. Hvad bliver det der? Hvorfor er der puls i? Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Det går ikke det her, vi er nødt til at filme på et nu sted. Vi optager ovenpå
på nu. Kom så. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. En lille rejse måske? Ja. Men det var dejligt. Hvor kunne du tænke dig til? Gdansk, Polen. Ja. Ja. Det var stille fra. Ja. Godt tænke mig at se. Så kunne vi tage ned til din familie. Ja, dem skal du ikke helt klart møde. Ja. Skal vi ikke lave rejsen til Polen til en bryllupsrejse i stedet for? Hvad mener du? Robert! Robert, for helvede! Undskyld, mand. Vi er nødt til at holde en holdmøde nu. Okay. Det går bare virkelig ikke. Sounds on Troels. Hvad mener du, Robert? Du arbejder for mig nu. Ja. Prøv at se det her. For helvede. Vi må bare få Troels tilbage. Der er ikke noget andet for. Ej. Det hele går bare i kage. Gang på gang. Men du skal bare hente Troels, og så få det her ordnet. Det kunne man måske godt, når jeg tænker over det. Lad os sende ham. Kom, Robert. Undskyld, jeg skød dig. Helt okay. Undskyld, vi smed dig holdet. Undskyld, vi smed dig holdet. Ja, det er også okay. Vi vil gerne have dig tilbage på holdet. Ja. Og så kom jeg og vælte på min navn.